ligesom er måske pointen i, hvad det egentlig er, vi forsøger at finde ud af. Så det, som vi skal prøve at gøre, er at virkelig bruge jeres sensitivitet i forhold til det. Så det er ikke et spørgsmål om, at det skal gøre ondt eller noget som helst andet. Det er jer, der ligesom skal mærke, hvor den modstand den ligger henne. Så når I går ned i koldefinger. Ja. Så bare det er en sensitivitet, kan man sige. Ikke? Den der fornemmelse, ikke? Så det skal man også være opmærksom på. Så når I går ned, så er det ikke for at... Det er lige at mærke den der fornemmelse af, hvor stopper det? Hvad er det, der stopper det? Hvad er det for en fornemmelse, man støder ind i, når man kommer derned? Er der sådan en vis... sådan en, hvad skal man kalde det? Sådan en eller anden form for... At man ligesom kan mærke, hvordan den modstand den manifesterer sig. Hvor hårdt det er. Hvor meget der er noget dernede, der egentlig gerne vil give efter. Træk ind. Prøv at trække ind gennem munden. Stille. Så det ser voldsomt ud, det der slip, men det er i virkeligheden bare impulsen. Det der er voldsomt, det er den modstand, man hører i den, der ligger der, kan man sige. At man prøver at kontrollere det, så kommer hele det der. Fordi og det er det, der er voldsomt. Det er sådan set ikke bevægelsen i sig selv. Så I skal ikke gøre meget ud af det, kan man sige. Det skal ikke være den der fornemmelse, fordi man kan mærke det lige med det samme, at man faktisk slipper folk dernede, så de bliver ligesom smidt væk. Så det er bare fornemmelsen af, at det er impulsen, der skal have lov til at manifestere sig. Så I lige får etableret det her, og virkelig mærke den fornemmelse af, hvornår der kommer. Og stoppe op en gang med det at kigge på, hvordan det ser ud, når han får lov til at få det selv. Læg mærke til, om der er en frihed i det, og hvornår han så ligesom gentager kontrollen over det. Så jeg begynder at identificere, hvad der er hvad. Hvad der er en impuls, der kommer fra en impuls, og hvad der er ham, der styrer omdrejningen. Og så I skal lave en hel behandling. Så brug det, som vi arbejder med, og som Kram 4 har arbejdet med før. Det her med at bevæge jer rundt i forhold til, hvad der dukker op, hvad I ser, hvor I får lyst til at gå hen. Så lad hænderne arbejde. Og så indimellem komme tilbage til det her med omdrejning. Jeg tror meget, vi misforstår fornemmelsen af smerte. Smerte er et eller andet sted uundgåeligt, og hvis ikke vi ligesom går ind til den kant, så sker der ikke rigtig noget i en behandling. Men det er ikke for smertens skyld, og det er der, I skal bruge jeres sensitivitet, fordi smerten er den overgang, der er imellem det, der er udenpå, og det, der er indeni. Så det er den dør, man kan gå ind igennem, ind til det, der ligger inde bag ved det her, som vi får lov til at se. Men man kan ikke presse sig igennem. Hvis man presser sig igennem, så møder man ikke andet end modstand. Så det er ikke for, at det skal gøre ondt. Det er uundgåeligt, at det gør ondt, men det er ikke for, at det skal gøre ondt. Så man er nødt til på en eller anden måde at bevidstgøre både sig selv og også den person, der ligger herom, hvad det er til for. Og at det er det slip. Altså i det øjeblik, man og det er det, vi snakker om med den her tredeling i går, og hvis det bare er, hvis jeg går ned og lægger den her fornemmelse på, det første, der kommer, det er hans modstand, kan man sige. Prøv at trække luften helt stille og roligt ned, og så bare slippe. Så det er ikke kæmpe med det, prøv at slippe det fri. Bare slippe fornemmelsen. Slip hele kæben, og sådan det er flot. Og igen, samme fornemmelse. Prøv at trække luften helt ned i højre fod. Sådan det er flot. Og igen, samme fornemmelse. Lad os slippe hele vejen op gennem højre ben. Rigtig flot. Ja, og lave lidt chip uden at have en for meget. Ja. Så skal vi lige lave opmærksom på, at det har så været en presset voldsomt situation. Er det det rigtige sted? Det er sådan noget. Ja, men det er lige, du mister tiden. Jeg mister lidt. Du mister tiden. Når du roterer ud, så gør du dine hænder sådan der. Så skal du prøve at holde tiden der, ikke? Og så lige så.
kunsten ligger i at fange det øje, fordi Ja, det gør det. hvor der er Altså lige støtte kæben med tommelfingeren. Så stadig holde trykket. Okay, så det er ikke bare en rotation. Nej. Kan du ikke gøre det andet? Der er ikke noget at rosere med. Træk luften ind, og lige løfter lidt op igen. Rigtig flot. Kan du mærke, hvad der sker? Kan du mærke, hvad der sker? Prøv at beskrive, hvad der sker. Men det sker jo den der, der kommer forbindelse igen. Og hvad skaber det i systemet? Men det skaber den der afslappethed, den der eftergivenhed. Det man giver slip. Kan du mærke, at du får kontakt ud i andre dele af kroppen? Og det er det, I skal være sensitiv over for hele tiden, når I arbejder. Så prøv at lave hele behandlingen på den måde. Hele tiden kom tilbage til, at den, I arbejder med, er med. Snak med dem. Fortæl dem, hvad I gerne vil have dem til. Hjælp dem med at få den forbindelse ned til åndedrættet. Og så brug den der hele tiden med at bevæge rundt. Så, værsgo.